Jamen Kenneth, hvad er det du gør? Jeg laminerer. Nej, I skal høre. Jeg har fundet på, at jeg skal laminere mine forsider, eller omslag til mine digtsamlinger. Og det tager lidt tid, men det bliver klart. Sikkert og godt. Så hvis du skal lave dine egne hæfter, så prøv at overveje måske, om du skulle laminere dine omslag, fordi så bliver de sådan lidt mere lækre og plastikagtige og sådan, i stedet for at det er bare papir. Men jeg vil indrømme, at det bliver lidt svært, når de skal foldes, fordi så bliver det sådan noget, at de er meget stive i det og gerne vil foldes ud igen og sådan. Ja. Og så skal man også lige være opmærksom på, at man skal prøve at undgå at få snavs imellem lamineringen, fordi der kommer meget lidt alt muligt imellem. Men den her ser ud til at være rimelig fin, og der var lige lidt der. Rimelig fin. Færdig.